ternet sengetøj. Det her er vist, vi får bare gå på det sådan. Lavalampe. Så den make-up. Så er de klar til at komme op. Jeg er engang klar til. Og Alva, hun ligger simpelthen lige her. Hej, du vil gerne have vindueskarmen, ja. Hej allesammen, og rigtig velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. I dag har jeg en boligvideo til jer. Du skal sidde der, ja. Det er simpelthen fordi, jeg i dag har tænkt mig at indrette mit soveværelse. Alva har lagt sig op mit kamera. Det er sådan, hun ligger her. Hun tager mit setup. Og lige inden jeg også kommer i gang med at fortælle omkring Alva om mit soveværelse, skal jeg også sige, at den her video her er sponsoreret og betalt af Desenio. Og det er jo kæmpe optur for mig, fordi at lige nu i mit soveværelse har jeg faktisk kun et billede hængende. Jeg ved ikke, om I kan se den lille bitte smule, men den hænger derovre. Og det er faktisk også for Desenio, og det er simpelthen fordi, jeg synes, at de laver nogle virkelig smukke plakater. Og sådan, jeg elsker bare de der guldrammer, som de har. Til at starte med, da jeg bestilte for Desenio sådan way back, så bestilte jeg de der sorte rammer, fordi jeg tror, jeg havde en idé om, at sådan, det skulle være sorte rammer, når man skulle have billeder op at hænge. Men så fandt jeg ud af, at de havde de her mega smukke guldrammer. Så cirka i hele mit hjem er der sådan, ja, guldrammer med plakater fra Desenio, og det skal der selvfølgelig også være i mit soveværelse. Og udover at jeg selvfølgelig selv har købt nogle fine plakater fra Desenio, så kan I selvfølgelig også købe nogle fine plakater med brug af min rabatkode, som jeg lige vil skrive her på skærmen. Det er jo altid nice lige at få en god lille ekstra rabat oveni, hvis man overvejer at købe nogle nye plakater eller whatsoever til ens værelse eller til ens hjem, bare sådan generelt. Jeg føler i hvert fald sådan, at Desenio har et kæmpestort udvalg af en masse fine sådan plakater. Men i dag har jeg simpelthen tænkt mig, at jeg skal indrette mit soveværelse med en masse fine plakater fra Desenio. Og nu er det faktisk sådan, at der ikke rigtig er så mange vægge herinde, jeg kan hænge sådan vildt meget op på. Eller i hvert fald så er der en væg, hvor sådan, den er umulig sådan for mig selv at hænge noget på, fordi at de fleste af mine vægge i mit soveværelse, nu tager jeg lige med op her. Den her væg her ud til mit vindue, den er lavet af sten, hård beton, eller hvad man siger. Man skal bruge sådan en slagbordmaskine. Den her væg, der er her, den er sådan, jeg ved faktisk ikke helt, hvad den er. Ja, den er ikke beton, tror jeg, men den er heller ikke sådan det andet. Ej, jeg ved ikke helt, hvad den er. Og så er der den her over. Den er sådan, du ved, man kan hamre et søm i den agtigt. Og så er der min væg herover. Og det her er det samme væg, som også bare er sådan, du ved, til at hamre et søm i, hvor jeg hængte den her plakat her op. Den hængte mig og min mor faktisk op, dengang vi malede en af mine vægge i min soveværelse. Og det har jeg faktisk slet ikke engang vist eller fortalt jer om endnu, men det er faktisk lidt lang tid siden, at det her det er sket. Men jeg skulle male min væg gul. Hvis der var nogen, der skulle have en gul væg, så skulle det der vist være mig, tænker jeg. Så min væg er blevet gul i min soveværelse, hvilket jeg er mega glad for. Jeg synes, det er så nice. Man bliver sådan glæder om morgenen, når man vågner op og ser gul, fordi sådan, jeg føler bare, at det er sådan en varm og dejlig farve, og sådan en god farve at have i en soveværelse, fordi den bliver man bare rigtig glad af. Men jeg har selvfølgelig filmet processen fra, da jeg malede mit soveværelse, så det tænker jeg lige, at jeg vil sætte ind her i videoen nu. I kan lige prøve at se nu, hvordan det ser ud lige nu her, inden der bliver malet noget. Der er jo ligesom bare en helt hvid væg her, og det ser selvfølgelig sådan her ud. Vi har min seng her, hvor jeg har købt en ny sengegavl til faktisk, og det er fordi, at den her seng her er jo egentlig helt ny, og jeg kan godt lide den, men jeg synes simpelthen, at sengegavlen er lidt for lav her, hvilket er mega irriterende, for jeg kan så godt lide at læne mig op af den, så jeg har købt en ny sengegavl til, og så har jeg simpelthen besluttet mig for, at væggen her, den skal være sådan pastelgulagtig. Vi har skiftet til malertøj, og vi har fået dækket det hele af her nu, så vi sørger for at male væggen. Alva, er du klar til at blive helt kul i dag? Det her er simpelthen malingen. Nej. Wow. Totalt fin sådan pastelgul. Ej, det bliver fin her. Ja, det håber jeg godt nok. Det er blevet lidt senere på dagen nu her, og det har tørret i 4 timer nu, og nu er vi i gang med at give det andet lag her. Jeg synes, det er blevet virkelig flot indtil videre. Så nu skal det bare lige have lag nummer 2, så skal det tørre over natten, og så kan jeg lige vise jer lidt bedre i morgen også. Så er jeg nok godt. Jeg har lige fået en pakke ind ad døren nu, som er min nye sengegavl. Den er fra et brand, der hedder Jotex, og den er sindssygt flot. Det er simpelthen den her pakke, som står her, og nede I kan I se sengegavlen her, som er sådan en rigtig dejlig bamse agtig sengegavl, og jeg glæder mig så meget til at se den sammen med den gule væg. Det er det sagt mig selv, hvad den her væg faktisk. Ja, den har ikke engang talt på. Nu har jeg lige båret sengegavlen her op, og jeg tænkte, jeg vil vise jer, hvordan at væggen den ser ud. Det er simpelthen sådan her, som det hele ser ud lige nu. Jeg synes, den er blevet så smuk, sådan virkelig flot gul, og bare gør en sådan mega glad at kigge på. Så kan I lige se her, hvordan den ser ud. Ej, det kan noget. Jeg har noget nyt sengetøj her, som er fra Ginos & Co, som er det her gule ternede sengetøj, som jeg lige skal have vasket, så jeg kan få det på senere også. Hvad synes du om den, mor? Jeg synes faktisk, den er rigtig sød. Jeg elsker, hvordan lyset ligesom falder helt vildt flot ind her. Og så synes jeg bare, at den her sengegavl her er møgflot. Og så er den bare mega dejligt blød. Og sådan lige perfekt til, så man kan læne sig lækkert op ad, hvilket jeg bare synes er så nice at have i en seng. Sådan, det har jeg virkelig bare savnet. Jeg har også det her billede her, som jeg tænker, jeg skal op og hænge på væggen her. Jeg synes, det passer ret godt til, sådan, når der er sådan et hvidt og lidt gul på. Så jeg tænker, jeg skal hænge lige her. Prøv lige at se, hvor fint det her er.
Jeg tror bare, jeg sagde til min mor en dag sådan, nu vil jeg have farvet min væg gul i soveværelset. Og så var hun sådan, det er du sikker på? Og jeg var sådan, hvis der er nogen, der skal have en gul væg, så skal det fandme da være mig. Og jeg føler bare sådan, jeg kunne ikke rigtig, jeg havde virkelig tænkt over, om det skulle være sådan noget beige eller sådan noget i stedet for mig. Så var jeg sådan, nej. Det skal det ikke være. Og man kan sige, nu er det også kun den her ene væg, der er sådan. Men jeg tænker egentlig bare nu her i dag, at jeg vil få hænge nogle plakater op. Lige vise jer dem først, dem jeg har selvfølgelig. Så vil jeg lige sådan lave en lille roomtour af værelset her også. Og lige sådan fortælle jer om, hvad jeg har idéer. Og lige sådan indrette med sådan et små nips ting. Men jeg vil lige vise jer mine plakater først. Og jeg har dem faktisk stående her nede på gulvet lige nu, fordi så er de klar til at komme op. Jeg har først den her store plakat, som jeg synes er smuk. Virkelig, virkelig pæn med sådan nogle fine solsikker og sådan nogle mandariner-agtige på. Og så har jeg den her, som er Van Gogh's The Starry Night, som jeg føler passer godt ind i sådan et soveværelse, fordi det er sådan The Starry Night, eller Starry, what? Hvad siger jeg? Starry, hvorfor kan jeg ikke sige det? Star, the Starry? En stjernenat, tænker jeg. Det var det, tænker jeg bare, sådan, det er jo nat, når man skal sove i sit soveværelse. Det næste, jeg har, det er egentlig det her sådan meget fine, sådan lidt blå et her, bare som er sådan meget artsy, eller hvad man sådan siger på en eller anden måde. Bare sådan pænt, fint og roligt. Og så har jeg den her over, som er det her retro shapes, som bare sådan en masse fine farver. Og det var egentlig også bare sådan, så det hele ikke blev sådan for coolt herindagtigt. Altså nu er jeg jo typen, der rigtig godt kan lide farver, så derfor vil jeg selvfølgelig gerne have så mange farver som muligt i hele mit hjem, og derfor vil jeg selvfølgelig ikke kun begrænse mig til, at der kun kunne være sådan gult herinde. Der skulle også kunne være andre ting. Men nu tænker jeg bare, at jeg vil sætte de her billeder herop. Det første sted, jeg skal hænge nogle plakater op, det er altså herover ovenover de her sådan tre reoler, jeg har. Der er jeg simpelthen valgt, at jeg vil hænge de her to herop. Du ved ikke engang, jeg har sagt sådan særlig meget om, sådan, hvad Disney egentlig er, men jeg tænker, at det giver sig selv, og jeg tænker også godt, at I ved, hvad Disney er. At det jo selvfølgelig er en side, hvor du kan købe en masse forskellige rammer og plakater osv. osv. Nu er jeg bare typen af person, som synes, at en væg skal have billeder på sig på en eller anden måde, og sådan at ens plakater og billeder, man hænger op, også med sådan at vise, hvilken person, der bor i det her hjem. Sådan. Jeg er interesseret i, at når folk de kommer og besøger mig, eller når folk de sådan, ser mit hjem, så ved de godt sådan, altså sådan, man ikke er i tvivl om, at det er mig, der bor her. Men jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil hænge de her to op. Jeg har allerede hamret nogle søm i, som jeg siger. Jeg har lige, hvad hedder sådan noget? Mit vejrplads. Og jeg har lige min lavalarme til at stå her lige og sådan varme lidt op, fordi nu skulle lige have alt sin glitter op. Jeg skulle nok fortælle jer lige om lidt, hvor alle mine ting i soveværelset er fra os og sådan noget. Og nu skal jeg lige se, om jeg gør det her korrekt. Så er det jo om at få det op, og så skal man jo lige se, om det hænger lige også. Sådan. Og så er det næste her, jeg hænger op, og jeg synes, de her to billeder, de komplementerer hinanden ret godt, fordi de er sådan meget lidt af det samme, sådan blå, fine på en eller anden måde. It is what it is. Min mor kommer hjælpe mig senere, hvis det er helt galt. I det mindste, så prøver jeg. Men nu her, så har jeg egentlig hængt de forskellige plakater op herover, som jeg tænker skal være på den væg her. Altså det her, det hang der jo så allerede, men det synes jeg bare passer helt perfekt ind, fordi det har sådan de her gule, fine farver, og bare sådan, ja, det skal simpelthen bare hænge herover ved siden af, sådan mit lille natbord her. Og så hænger de her to så ovenover de her tre sådan kommoder her, jeg har, som er de her Alex kommoder fra IKEA. Og der har jeg altså alt mit makeup hejs og alt sådan noget i, og der er rigtig meget. Og nu er det så her, hvor jeg er sådan lidt i tvivl om, hvad fanden jeg skal have heroppe, fordi lige nu står der bare lige de her to lys og en lille sådan den her. Og så har jeg den her lavalampe, som jeg har købt, som jeg er så glad for. Altså sådan, jeg har altid ønsket mig en lavalampe, og den her er bare helt perfekt, fordi den er guld med sådan noget glitter i, og den er bare smuk. Jeg har købt den på en side, der hedder Maduro, tror jeg, den hedder, og jeg synes, den er for nice, den her seriøst. Sådan, jeg elsker den sådan om aftenen, der er den helt perfekt. Men det er heller ikke sikkert, at den skal stå der, og det er heller ikke sikkert, at det, der står der nu, skal stå der, men sådan, lige nu er det bare vigtigt bare lige at få nogle billeder op at hænge i hvert fald, så man kan se sådan, hvordan det vil se ud, og jeg synes, det giver et meget godt sådan look, det her. Next up, så har vi altså herover et lille hjørne, som jeg har, hvor jeg lige har sat den her bamsestol, hvor jeg også vil have hængt et billede op heroppe, og der har jeg hamret de her to her i. Og det her, det er nogen, som Disney faktisk har. Nu har jeg hængt to op, bare for at være sikker på, at det ikke falder ned. Måske I kan regne ud, at jeg har tænkt mig, at det her billede her selvfølgelig er det, som skal hænge her ovenover. Jeg synes, det passer sådan helt perfekt ind, og sådan, det giver også en dejlig sådan ro, det her føler jeg også, fordi solsikker bare min yndlingsblomst. Så nu tænker jeg egentlig bare, at jeg skal prøve at se, om jeg kan få det nogenlunde op at hænge. Okay, det her er det bedste, vi får, tror jeg. Og jeg føler slet ikke, at det ser lige ud, men det siger den her, at det gør. Nu hænger det her så simpelthen, og så håber jeg bare, at det bliver ved med at hænge. Jeg synes virkelig, det er mega smukt og passer godt ind lige der. Det næste, som der er her nu, det er, at jeg har den her reol her. Det er som faktisk ret ny. Jeg har lige købt den fra IKEA af, og der tænker jeg egentlig, at jeg vil stille et billede på. Fordi jeg har ikke rigtig flere billeder i vægge, men jeg synes, det her billede er så pænt, at jeg stadig gerne vil have det op. Så jeg tænkte, at det skulle stå herover, fordi at de små billeder her, synes jeg godt, man sådan kan have stående. Så jeg tænkte, at det godt lige kunne stå herover ved siden af, og ja, altså, det her er sådan selve reolen, jeg har, og lige nu er der bare proppet en masse random ting ind, fordi jeg simpelthen ikke ved, hvad jeg skal have derpå. Jeg har også nogle her små duftepinde fra Rituals, jeg bare lige har sat frem. Jeg har faktisk også sat nogle frem herover, og her har jeg faktisk også et lille billede fra Disney News med Marilyn Monroe. Der har jeg også nogle duftpinde, jeg lige skal have sådan pakket ud, tænker jeg. Men som I kan se, så er det jo ikke sådan 100% færdigt eller noget herinde overhovedet. Og her er mit kamera, så tyv lige. Og vatterpasset ligger bare på sengen. Det skal væk nu. Og også lige for at sige, så er det jo ikke meningen, at mit fjernsyn, det hænger sådan her. Det kan jo ligesom trækkes ud fra væggen. Smart nok.
så jeg kan have det sådan her over, så jeg kan ligge til fjernsyn i sengen. Så normalvis ser det lidt mere sådan her ud, altså sådan at mit fjernsyn det hænger her, så jeg ligesom kan ligge herover og kigge ind på det derfra. Men nu tænker jeg lige, at jeg får sat de der duftepinde op. Først og fremmest har jeg dem her over. Den ser egentlig sådan her ud, og det skulle være sådan en duft, der er sådan meget beroligende, så den tænker jeg sådan er god at have stående her i soveværelset. Det er egentlig bare sådan meget selvrolig sådan hygge vindueskarm. Det her er sådan et langt og irriterende vindue, jeg har, fordi sådan, jeg kan ikke engang åbne det eller noget, så det er bare sådan lidt... Ja. Men jeg har også dem her sat herover, og jeg ved godt sådan, det her det ser lidt random ud, der bare er et lys og en vase og bla bla. Jeg ved simpelthen ikke lige helt 100% hvad jeg vil gøre med det endnu. Jeg ved bare, at jeg synes, at duftepinden, det er en sygt pæn interiørting åbenbart. Jeg synes, det ser pænt ud, så dufter det også godt. Så den her stiller vi egentlig der, og så putter vi dem her ned i os. Det kan være, at det kommer til at se sådan her ud, det kan også være, at det ikke kommer til at se sådan her ud, men jeg ved i hvert fald, at der skal stå nogle duftepinder og lys, og sådan, lige nu mangler jeg jo egentlig også bare sådan generelt at putte, altså sådan lidt ting, jeg kan putte på her, fordi sådan, det ser meget tomt ud og sådan lidt for ensartet også, synes jeg, sådan, jeg synes ikke, der skal stå sådan det der for eksempel, og sådan den der bog, eller sådan lidt lonely også. Jeg tror, jeg skal have fundet ud af, hvor jeg sådan kan finde nogle sådan pæne sådan interiørting, I ved, sådan pynteting, så skriv meget gerne i kommentarer, hvis I kender nogle gode steder, man kan købe sådan flotte sådan pynteting, sådan, altså jeg føler selvfølgelig, en vase pæn at pynte med nogle blomster i, men det er også meget pænt, at have sådan nogle ting, der sådan en eller anden figur, eller bare sådan et eller andet, sådan, der står pynt og pænt. Udover min duftepinde har jeg faktisk sådan noget andet, som jeg har købt, som jeg tænker, jeg skal indrette med, og det er faktisk noget, der skal ligge lige her, hvor jeg står. Det er selvfølgelig et gulvtæppe. Det er et gulvtæppe, som jeg har købt i en butik her i Odense, der hedder Fabrik, men de har også en hjemmeside. Og jeg ved, der er en, der hedder Alba, der bliver rigtig glad for, at jeg har købt sådan et her gulvtæppe. For hun elsker at ligge på gulvtæpper, men lige for at vise det, så er det egentlig det her, som er sådan et yin og yang gulvtæppe, og det er så med lyserødt og orange, og det er ligesom også lige at tænke, at jeg kommer ikke altid til at have det her gule sengetøj her på, så er det godt nogle gange lige at have sådan noget andet, der kan vise, at der er nogle andre farver herinde også. Jeg tænker, at vi skal have lagt det her på gulvet, og jeg tænker, at det skal ligge her sådan foran min sengagtigt. Så det er rart, sådan, når jeg lige vågner om morgenen, så kan jeg lige gå på det sådan på vej ned i stuen og få dejlige bløde fusser. Det føler jeg egentlig sådan giver ret god mening, at det sådan er herinde. Det sådan harmonerer godt. Nu de her farver jo her, men de er jo også sådan lidt herovre på det her billede her, så det synes jeg er godt. Og så var det jo egentlig også, fordi jeg gerne ville vise jer en roomtour af mit soveværelse, så det tænker jeg egentlig bare, jeg vil gøre nu. Det her er sådan selve døren, man kommer ind af, og det her er, hvad man ser, når man sådan kommer ind til mit soveværelse. Der er sådan to store dejlige vinduer, og det er faktisk et sådan forholdsvis stort soveværelse, jeg også har. Det er nok sådan et af de største rum, eller det er det største rum, der er ovenpå her i mit rækkehus. Når man kigger lige ind her, efter man er gået ind ad døren, så er der altså de her tre reoler her, som jeg sagde, der er fra IKEA, eller kommoder er det nok mere. Og der har jeg selvfølgelig nu hængt de her tre flotte billeder op, for det er nye, som jeg elsker. Jeg synes virkelig, at det passer godt ind lige sådan herover i det her hjørne, og sådan, det er sådan nogle gode, rolige plakater til ens soveværelse. Men det her er jo et af de steder, hvor jeg skal finde noget til, som jeg kan putte herop på. Hvis man går videre derfra, så er der altså det første lille natbord her, som jeg har, og det her natbord her er altså fra H&M Home. Det er sådan en flot marmor natbord her, og hernede har jeg altså nogle af mine bøger liggende, som jeg ikke er gået i gang med at læse endnu, men som jeg venter på at skal i gang med at læse. Og heroppe er der bare mega tomt, der skal stå et eller andet mere heroppe på en eller anden måde. Men der er en lille vase på H&M Home, og så er der mit lille Kylie Skin lys. Det her er måske også sådan et sted, man sådan kunne sætte sådan noget her, så man kunne ikke sine smykker der, man skulle sove eller sådan noget. Men nu er det jo sådan, at jeg sover over i den anden side der. Og så er der jo så egentlig min seng her, som jeg er fuldstændig crazy vild med. Jeg synes, den er mega nice. Et, jeg synes, den er mega pæn, og to, så har den virkelig god at sove i os. Men det er egentlig bare en helt klassisk mellemseng fra IKEA, og så har I måske set i klippene lige før, hvor mig og min mor, vi også malede væggen, at jeg har købt en anden sengegavl til. Og det her, det er altså en sengegavl, som jeg har købt fra Jotex, og det er sådan en lamme, eller lamme, det er jo ikke lamme, men det ligner sådan noget lam-agtigt, føler jeg, eller sådan noget får. Jeg elsker personligt selv det her sådan look her, der er sådan lidt teddy-agtigt på en eller anden måde. Jeg synes, det er så flot, og jeg synes, min seng er blevet så perfekt, efter den har fået den sengegavl her. Og så synes jeg bare, mit soveværelse er perfekt, efter det er blevet malet gult. Og så kan man jo sige, at jeg elsker selvfølgelig gul, for jeg har selvfølgelig også gult sengetøj på. Det her er noget ternet sengetøj, som er fra Gina Tricot, som er mega flot. Og så har jeg alle mine elskede puder heroppe, som altså, jeg tror, de fleste af dem her er fra IKEA. Jeg elsker at sove på den her, jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, den er dejligt blød. Og så har vi så det andet natbord herovre på den her side, og der har man en masse ledninger, for det skal man jo bruge. Og så har jeg egentlig ikke så meget herover igen. Jeg har min lille lampe her, som faktisk er forholdsvis ny, som jeg har købt fra, jeg tror den er min anden fra Bane, og det er sådan en mushroom lampe-agtig. Jeg synes, den er så smuk i den her lyserøde farve. Og så nedover her har jeg egentlig bare nogle magasiner liggende. Det er bare lige sådan de nyeste, jeg lige har, som jeg lige kunne ligge og læse i sengagtigt. Ved siden af her har jeg en kæmpe stor vindueskarm, og jeg har sådan en marmor LED-lys, som jeg elsker at tænde om aftenen. Og så har jeg egentlig bare de her tre ting herovre, jeg heller ikke ved, om skal stå der lige nu, men det gør de bare lige nu. Og så har jeg de her gardiner her, som jeg virkelig elsker. De er bare fra IKEA, men jeg føler, at de giver mig sådan en dreamy, ferieagtig vibe, og det synes jeg er fedt. Så dem er jeg virkelig glad for. Og her ved min gardinstang har jeg altså også hængende en lille drømmefanger, så der ikke er nogen dårlige drømme til mig. Hvis vi så rykker videre fra min seng af her, så er der altså herover, hvor jeg har nogle tørrede blomster stående, og her er jo også min reol, som er fra IKEA, som jeg lige sagde. Og så er der selvfølgelig mit fjernsyn her også. Hej hej. Men her har jeg altså min reol, som jo er forholdsvis ny. Den har jeg faktisk
næsten lige købt og samlet. Og her har jeg bare en masse forskellige ting på. Jeg har selvfølgelig mit nye billede her. Jeg har nogle lys, duftepinde. Jeg har den her, som lige har det her lille brev liggende her fra Christian. Så har jeg den her, jeg lige har købt i H&M Home, som jeg synes er så smuk. Det er sådan en krystalagtig en her med noget glitter i. Og så har jeg bare puttet alle mine sådan små hårklemmer her i, fordi så er de sådan nemmere at finde. Og så har jeg den her lille ananas liggende, som jeg har fået af Sofia engang. Nedenunder her har jeg en lille mere af de her glas nogle her liggende. I det mindste har jeg de her to små søde ananaser stående, som jeg synes er mega fine. Og så har jeg den her, som er sådan en lille Spotify plate, eller hvad man siger med mig og Christian. Der har jeg en lille kælervase, og så har jeg den her, som jeg nok tænker sådan, what the f***? Hvorfor har du en hjelm stående her? Og det er måske også lidt random, men det er simpelthen Christians hjelm, som jeg lige har stående her, som han har lånt til mig. Eller jeg ved ikke, om jeg har fået den faktisk, men jeg gider ikke tage den på lige nu, for så ødelægger den min makeup. Den står bare her, fordi at I'm proud. Ej, den er også ret fed sådan lige at kunne filme sig selv lige her. Ola. Ned under det er der den her lille mærkelige krukke og en bog, der også ligger totalt random. Og så har jeg den her Prada sådan coffee book, eller hvad man siger, coffee table book, som ligger på en reol. Lige forstår, hvad jeg mener. Så den her reol her er sådan, altså jeg synes jo, at nogle ting er jo fine nok, som de står, men nogle af dem skal jo sådan skiftes sådan lidt ud. Ellers så er det sådan præcis sådan her, som jeg vil have, mit soveværelse skal se ud. Altså sådan, det er slet ikke det. Det er egentlig bare sådan de sidste sådan små detaljer, jeg lige sådan mangler. Og så er der sådan en lille bitte smule tomt herovre, men det er jo fordi, jeg har de her kæmpe store skabe her. Herinde har jeg fx hængende nederdele, og i den anden her har jeg hængende kjoler, som jeg virkelig skal have rullet op i. Og så herover har jeg sådan en lille stol stående, og så har jeg selvfølgelig de her billeder hængende herop. Og jeg har lige præcis gjort sådan, så jeg kan nå at åbne den her, uden at min stol bliver alt for ramt. Og Alba, hun ligger simpelthen lige her ved at tage sig en lille lur her i bamsestolen også. Måske står den lidt sådan mal placeret, men jeg kunne godt tænke mig at få måske sådan en lille bord eller en skammel eller et eller andet, så jeg kunne sidde herover sådan og redigere nogle gange, måske bare hvis jeg havde lyst til det, eller læse en bog eller et eller andet. Fordi jeg synes, det er sådan et synd, at det her rum er så stort, og det bare kun skal være sådan til en seng. Det er lidt ærgerligt, så det er derfor, jeg har sat den her herind også. Så har jeg selvfølgelig mit gulvtæppe hernede, som jeg er mega glad for, som jeg synes er mega pænt, og bare passer godt herind også. Så det er egentlig sådan et lille, sådan, hvad kan man sige, overview af mit soveværelse, eller sådan en lille roomtour af, hvordan mit soveværelse ser ud. Jeg er mega tilfreds med, hvordan det sådan ser ud, og det er indrettet præcis, som jeg vil have det. Og nu har det lige gjort sådan det sidste, jeg lige har fået hængt nogle billeder op der, så kan det være, at jeg måske på et andet tidspunkt vil have nogle billeder op der hænge, men ikke sikkert. Jeg synes bare, det er vildt flot, den bare sådan flot pæn gul. By the way, så glemte jeg også at sige, at jeg har en lampe heroppe, som er min fluffy lampe her fra Ilva. Jeg synes, den har sådan en dreamy effekt, og bare sådan passer perfekt ind i sådan et fint soveværelse her, som det her egentlig er. Så det er egentlig sådan, det ser ud lige nu. Og så håber jeg egentlig bare, at kunne lide at se en lille roomtour af mit dejlige soveværelse her, som jeg er så glad for. Særligt er jeg bare glad for min seng her. Den elsker jeg virkelig. Jeg ved faktisk ikke mere, hvad jeg har at sige egentlig sådan. Jeg mangler jo egentlig bare kun nu, at lige har fået de sidste sådan små ting på plads. Og det kommer nok ret nemt. Ellers vil jeg bare give den her video et kæmpe stort like og subscribe. Og så håber jeg rigtig meget, at I kunne se med. Vi ses bare igen i min næste video. Hej hej.